op med. Du må være himmel Henrik, Twilight. Ja, jeg er ret spændt. Men hvis jeg skal være ærlig, så er jeg også lidt nervøs. Du er spændt nervøs. Du har lyst til at hoppe op og ned og råbe hurra! Men du har også lyst til at rulle dig sammen til en lille bitte klump og gemme dig samtidig. Sådan har vi alle sammen haft det. Sådan har jeg det stort set hver dag. Der er ikke noget at være bange for, Twilight. Det skal nok gå rigtig godt. Twilight! Undskyld, søde. Men jeg ser pludselig, at du ikke har din krone på. Du har vel ikke glemt den hjemme i Ponyville, har du? Den ligger i kufferten. Jeg bliver bare sådan lidt for leg, når jeg har den på. Og jeg har heller ikke rigtig vendet mig til de her endnu. Du er prinsesse nu, Twilight. Nyd det! Jeg siger dig, at hvis jeg havde sådan en krone, så ville jeg aldrig tage den af. Jeg vil endda sove med den på. Hendes højhed, prinsesse Twilight Sparkle. Twilight, jeg har ikke set dig siden kroningsceremonien. Der er rigtig meget, vi skal tale om. Men det må vente til i morgen. I ser alle sammen trætte ud efter rejsen. Så kan I komme i seng alle sammen. Hvad er der galt, Twilight? Jeg ved det ikke, Spike. Jeg er vel bare bekymret. Prinsesse Cadance fik Crystal Empire at regere over. Hvad nu hvis prinsesse Celestia forventer, at jeg også skal reagere over et kongerige? Det vil være fantastisk! Nej, det vil ikke! Bare fordi jeg har den her krone og de her vinger, betyder det ikke, at jeg også er en god leder? Selvfølgelig er du det, Twilight. Kom nu, du må hellere få noget søvn. Du har en stor dag i morgen. Kan ikke være her. Jeg prøver bare at finde mig til rette. My little pony, my little pony. My Little Pony, Equestria Girls.
stjålet min krone! Stop! Hvad har du gjort af min krone? Jeg er ked af, at det skal være sådan her. Prinsesse. Hvem var det? Sunset Shimmer, en af mine tidligere elever. Hun begyndte sine studier hos mig lidt før Twilight gjorde. Da hun ikke opnåede det, hun ønskede så hurtigt, som hun godt kunne tænke sig det, blev hun ond og uærlig. Jeg prøvede at hjælpe hende. Men i sidste ende valgte hun at opgive sine studier og gå sine egne veje. Veje, der nu er endt med, at hun har stjålet din krone. Hun har erstattet Twilight med den her. Jeg går ud fra, at Sunset Shimmer ikke regnede med, at du ville opdage det lige med det samme. Og når du så gjorde, ville det være for sent at hente din krone og harmoniens element. Men jeg forstår det ikke. Hvor blev hun af? Hvor er kronen nu? Snart vil du vide mere om det sted, end selv jeg ved. Dette er ikke et helt normalt spejl. Det er en port til en anden verden. En port, der kun åbner én gang hver 30. fuldmåne. Det skinner. Det har altid stået i tronsalen på Canterlot-slottet. Men da prinsesse Cadence overtog Crystal Empire, sendte vi det hertil, så hun kunne passe på det. Jeg havde altid håbet, at Sunset Shimmer ville bruge det til at vende tilbage en gang. Tilbage til at søge råd hos mig. Desværre er det ikke det, der er sket. Twilight, du bliver nødt til at bruge spejlet til at rejse ind i den anden verden og hente din krone. Uden den har de andre af harmoniens elementer ingen kraft. Og Equestria må undvære et af sine allervigtigste forsvarsmidler. Din krone hører ikke til på det sted, som Sunset Shimmer nu kalder for sit hjem. Når hun har det af harmoniens elementer, der tilhører dig, vil det helt sikkert blive brugt til at skade indbyggerne i den anden verden. De vil umuligt kunne forsvare sig selv. Forstår du, hvor vigtig din opgave er? Selvfølgelig. Godt. Du må afsted med det samme. Wow. Hvis hun skal afsted, så tager vi med. Ikke, piger? Mig er bare spændt nervøs. Du ved godt, at det ikke er et rigtigt ord, ikke? Jeg er bange for, at jeg ikke kan lade jer tage med. Hvad? Hvorfor ikke? Hvis I alle sammen tager afsted, kan det bringe ubalance i den anden verden. Det kan skabe så meget ravage, at det bliver umuligt for Twilight at hente sin krone tilbage. Det er noget, prinsesse Twilight bliver nødt til at gøre selv. Der er ingen tid at spilde. På den 3. dag, når månen står højst på nattehimlen, vil porten lukke igen. Og når den først er lukket, vil der gå 30 fuldmåner, før du kan vende tilbage til os. Bare okay. Jeg ved, du kan klare det. Twilight? Spike? Du plejer da ikke at... Spike? Er du en hund? Det tror jeg nok. Men jeg aner ikke, hvad du skal forestille. Twilight, du bliver nødt til at tage dig sammen. Hvordan ser resten af mig ud? Som dig. Men så alligevel ikke. Din mule er meget lille. Min mule? Begynder du nu at skrige igen? Hvor er vi? Jeg ved det ikke. Men det her må være porten tilbage til Equestria. Vi må finde min krone så hurtigt som muligt og tage tilbage. Jeg foreslår, at vi leder på slottet først. Fint med mig.
Tja, jeg tror ikke, det er sådan, dit nye jeg skal... Kom så, Spike. Jeg vil ikke være sådan her 1 minut længere end nødvendigt. På den anden side set, så har du ikke de der irriterende vinger at bekymre dig om. Min magi, den virker ikke. Logisk nok. Du har jo heller ikke dit horn. Hvad? Vi må hellere finde et spejl. Hvad tror du, Spike? Er det andre ting, hun har stjålet fra Equestria? Hvad er jeg for en? Wow, er du okay? Jeg tror altså ikke, det her er et slot. Jeg kigger mig omkring, og alt er nyt. Jeg kan ikke kende noget, hele verden står på hovedet. Det kan være svært, men nu må jeg holde ud og bruge al den tid, jeg har, inden jeg må væk herfra. Her kan de ikke flyve og bruger ikke magi. Hvorfor ser de sådan ud? Mærkeligt tøj og lille tud. Jeg bliver helt forvirret. Hvordan gør man her? Men synes nu alligevel, at jeg kan kende mere og mere. Det er et mærkeligt sted. Jeg prøver at forklare besked om et mærkeligt sted. Jeg må bare følge med på et mærkeligt sted. Det er et mærkeligt sted. Det må altså undskylde. Jeg fandt den bare og tænkte, jeg hellere måtte afvære den tilbage til hende. Jeg vidste ikke, at det var dig, der havde tabt den. Nå, men det var det altså. Og jeg skulle lige til at hente den, da du blandede dig og ødelagde det hele. Du burde ikke samle ting op, der ikke tilhører dig. Den tilhører jo heller ikke rigtig dig. Hvad sagde du? Ikke noget. Det mente jeg nok. Den er så godt som min, og det ved du også. Hvor er du dog ynkelig. Ikke så mærkeligt, at dine bedste venner er herreløse dyr. Hvor våger du at tale sådan til hende? Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, hvor våger du at tale sådan til hende? Du må være ny her. Jeg kan sige, hvad der passer mig, til hvem det passer mig. Tænk, at du lige gjorde det der. Jeg kunne da ikke bare lade hende gøre det. Jamen, det er bare det, at ingen plejer at tale Sunset Shimmer imod. Sunset Shimmer? Har du hørt om hende? Det kan man godt sige. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har set dig her før. Er du lige flyttet over på Canterlot High fra en anden skole? Ja. En anden skole. Jeg hedder Twilight. Jeg er Fluttershy. Undskyld, hvad sagde du? Jeg er Fluttershy. Det lyder som om, du siger Fluttershy. Men hvordan kan det? Du godeste! Hvem er den lille nuttede fyr her? Det er Spike. Min hund. Hvor er han altså bare kær. Værsgo, bare spis, lille vovse. Vil det ikke bare være fantastisk, hvis man vidste, hvad de egentlig tænker på? Det plejer han bare at fortælle mig. Hvad mener du? Nå, ikke noget. Bare glem det. Sunset Shimmer sagde, at du samlede noget op.
Noget, der tilhører hende. Det skulle vel aldrig være en krone, vel? Hvor vidste du det fra? Det var bare et gæt. Har du den stadig? Men du ved, hvor den er, ikke? Her til morgen delte jeg folder ud fra dyreinternatet, som jeg gør hver onsdag. Canterlot Dyreinternat mangler frivillige. Har du lyst til at hjælpe dyr, der ikke kan hjælpe sig selv? Au! Jeg aner ikke, hvordan den var havnet der. Men der skulle helst ikke ske noget, så jeg afleverede den til inspektør Celestia. Inspektør Celestia? Er det hende, der regerer her? Det kan man vel godt sige. Teknisk set er det vel hende og vicerespektør Luna, der laver reglerne. Hvor er hun nu? Sikkert på sit kontor. Tredje dør til venstre. Mange tak. Hov, vent! Man må egentlig ikke have kæledyr på skolens område. Du skulle måske putte ham ned i din rygsæk. Det gør jeg altid. De bliver bare så ensomme, når jeg er i skole hele dagen. Nå, okay. Mange tak. Åh nej, nu kommer jeg for sent. Kom ind. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg hedder Twilight Sparkle, og jeg er ny her. Og tja, jeg kan forstå, at Fluttershy fandt en krone her til morgen, som hun gav til dig. Ja, jeg har bedt viceinspektør Luna om at opbevare den et sikkert sted. Jeg aner ikke, hvordan den er endt ude på græsplænen. Er du interesseret i at stille op til prinsessevalget til efterårsvalget? Nej, ikke rigtigt. Sandheden er, at... forstår du, kronen er sådan set... prinsesse af efterårsballet. Det er Canterlot Highs store efterårsfest. Som den store galopgala. Store galopgala? Det var en stor ting på min gamle skole. Og var der en prinsesse? Ja, men det var nu ikke en af eleverne. Her på Canterlot High vælger eleverne en af deres medstuderende til prinsesse. Hun bliver kronet ved efterårsballet. Du spurgte, om jeg var interesseret i at stille op til prinsessevalget. Kan alle stille op? Ja, du skal bare sige til formanden for efterårsballets planlægningskomité, at du stiller op. Har du andet på hjerte? Nej, det var bare det. Min dør er altid åben, hvis du skulle få brug for noget en anden gang. Twilight, hvorfor sagde du ikke bare, at det var din krone, og du ville have den igen? Det var også min plan. Men forestil dig lige, at en af dem dukkede op i Equestria og sagde, at de var fra et sted fyldt med høje, tobenede væsner med sådan nogle her. Vi ville tro, de var tossede. Det kan der være noget om. Det ser ud til, at jeg må blive prinsesse af Canterlot Highs efterårsbal, hvis jeg vil have min krone tilbage. Så det må jeg bare blive. Og hvordan havde du lige tænkt dig at gøre det? Det aner jeg virkelig ikke. Jeg ved godt, at vi lige har mødt hinanden, men jeg vil spørge, om du måske vil hjælpe mig med noget. Selvfølgelig. Jeg har besluttet at stille op til prinsessevalget til efterårsbal. Du store. Undskyld, det er bare en rigtig dårlig idé at stille op til prinsessevalget. Hvorfor? Sunset Shimmer vil være prinsesse af efterårsvalget. Og når hun vil have noget, så får hun det. Hun gør livet surt for alle, der kommer i vejen for hende. Bare spørg den pige, der stillede op imod hende som prinsesse af forårsfesten. Jeg bliver da nødt til at forsøge. Jeg tror ikke, du forstår det. Du skulle få alle eleverne til at stemme på dig i stedet for på hende. Sportsfolkene, de smarte, drama-eleverne, Og så skal du sige, øko-eleverne, computernørderne, musikerne. hvorfor er alle alle eleverne delt op i grupper? Måske var det anderledes på din gamle skole, men her holder alle eleverne sig til deres egen gruppe. De har dog alle sammen det til fælles, at de ved, at Sunset Shimmer vil blive ved med at herske her, indtil vi går ud af skolen. Ikke hvis jeg har noget at skulle have sagt. Nå, hvor finder jeg formanden for festkomiteen?
Fluttershy sagde, at hun nok ville være herinde. Hej, jeg hedder Twilight Sparkle og... Pinkie Pie? Er du synsk? Nej. Det tror jeg ikke. Med mindre, at det selvfølgelig er noget, alle er her. Ikke rigtigt. Fluttershy sagde, at jeg kunne finde formanden for efterårsballets planlægningskomité her. Nå, så det sagde hun. Du skal ikke falde for hendes såkaldte generthed. Hun kan altså være rigtig led. Er I ikke venner? Det er lidt sent at stille op til prinsessevalget. Valget er i overmorgen. Jeg er helt ny her. Jeg synes nok, jeg ikke havde set dig før. Men nu hvor jeg ser ordentligt på dig. Du skulle vel ikke have en tvillingesøster her i byen, der har en hund, der hedder Spike, som ligner den der på en prik? Måske. Tænk det nok. Nå, men du skal bare udfylde den her, og så er du officielt med i konkurrencen om efterårsprinsessekronen. Wow! Du skriver virkelig ikke særlig pænt. Man skulle tro, at du aldrig har haft en blyant i hånden før. Skulle man det? Er der nogen, der har bestilt 12 kasser æblecider med brus? Nej! Kommer du med resten? Jeps. Hey, dig kender jeg. Gør du? Ja, du er den nye pige, der satte Sunset Shimmer på plads i dag. Twilight Sparkle stiller op imod Sunset Shimmer som prinsesse af efterårsballet. Det vil jeg nu tænke over en ekstra gang. Ja, hun vil sikkert spille rigtig venlig. Hvor bliver det godt med lidt venligsindet konkurrence. Det er jeg glad for, du siger. Men så får du en kniv i ryggen. Den eneste pige på skolen, man kan stole mindre på en Sunset Shimmer, er Rainbow Dash. Rainbow Dash? Hun er anfører på stort set alle sportshold på Canterlot High. Hun er også virkelig god til det der med at sige, at hun vil hjælpe dig med noget, og så skifte mening og ikke engang gider møde op. Tak for de gode råd, Applejack. Men jeg bliver altså virkelig nødt til at gøre det her. Ja, det må du selv om. Hey, hvor ved du fra, at jeg hedder Applejack? Jeg... Har du ikke sagt det? Niks. Nå, men det var rigtig hyggeligt at møde jer. Vi ses sikkert igen. Hun prøver helt sikkert at skjule noget, men jeg har så meget luret hende. Hun er synsk, at du ved det. Aha, hvis du siger det. Det ser jo forfærdeligt ud. Der skal være flere serpentiner oppe ved scenen og færre balloner. Ja, serpentiner! Og færre balloner. Æblecider med brus. Det er min kroningsfest, ikke et bondebal. Hør nu lige her. Du skal altså ikke være så sikker på, at det bliver din kroningsfest denne gang. Nå, så det siger du? I bønder er der virkelig ikke for kloge, hva'? Det må være derfor, de andre elever siger sådan nogle grimme ting om jer. Selvfølgelig bliver det her min kroningsfest. Jeg er jo den eneste, der stiller op. Ikke denne gang. Den nye pige stiller også op. Hvad? Jeg ved det. Hun skriver virkelig ikke særlig pænt. Hvor er denne Twilight Sparkle? Jeg er bare så spændt på at møde min nye konkurrent. Tænk, at jeg ikke genkendte dig tidligere. Jeg burde have vidst, at prinsesse Celestia ville sende sin yndlingselev afsted efter min krone. Og så med sin lille hund. Det er altså min krone. Så siger vi det. Det her er ikke nogen alvorlig hindring for mig. Du aner intet om det her sted, og her er det altså mig, der regerer. Hvis det passer, hvorfor har du så overhovedet brug for min krone? Du har gjort dig utrolig meget ulejlighed for at bytte den ud med den, der hører til her. Lynquiz. Hvad sker der, hvis man tager et af harmoniens elementer med over i en anden verden? Ved du det ikke? Helt ærligt?
Og du skal forestille dig at være prinsesse Celestias bedste elev. På den anden side, hvad var chancen for, at hun kunne finde en, der var lige så klog som mig at tage under sine vinger, efter jeg besluttede at forlade Equestria? Det er lidt pinligt, at du var hendes bedste bud. Og du må hellere passe godt på din lille køter. Han skulle jo nødigt også blive taget væk fra dig. Er det en trussel? Nej, selvfølgelig ikke. Men jeg vil nu holde min mund lukket, hvis jeg var dig. Du vil vel ikke have, at alle skal videre, I ikke hører til her, vil du vel? Vil du være prinsesse her? Helt ærligt. Du ved overhovedet ikke, hvordan man passer ind. I skal følge efter hende. Giv mig noget, jeg kan bruge imod hende, ligesom den sidste pige, der troede, at hun kunne udfordre mig. Det er forstået, Sunset Shimmer. Når jeg har kronen og dens magiske kræfter, vil Twilight Sparkle fortryde, at hun nogensinde satte sin hove i denne verden. Ikke at hun vil være mere sikker hjemme i Equestria. Ja, i Equestria. Hvorfor står I stadig her? Smut! Undskyld mig. Den store og mægtige Trixie har lyst til en chokoladekiks. Voila! Sunset Shimmer har ret. Jeg ved jo ingenting om det her sted. Hvis jeg skal passe ind og få nogle stemmer, så må vi lave noget research. Research? De har en skole her, så jeg vil gå ud fra, at den har et bibliotek. Har du din telefon? Har du din? Godt. Jeg skal altså bare trykke på bogstaverne her, og så kommer ordene og billederne op her. Det er helt rigtigt. Måske har de alligevel magi i den her verden. Piger, hvad er det, I laver? Vi vil bare se, hvor mange hits vores nye musikvideo har fået. Nej, bare... Nej, skolens computer må kun bruges til faglige ting. Det er nok meget godt, piger. Nogle af kommentarerne på vores sang var virkelig slemme. Stor fiasko. Det sjoveste, jeg nogensinde har set. Det sjoveste, de nogensinde har set, hva'? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har forstået, hvad det... Biblioteket lukker om 5 minutter. Jeg har slet ikke tænkt over, hvor vi skal sove i nat. Det har jeg styr på. Det er lidt støvet, men det lader ikke til, at der kommer nogen op. Det er helt perfekt, Spike. Nå, har du så fundet ud af noget? Jeg har fundet en bog.
Det hedder en årsbog. Det lader til, at de bruger den til at dokumentere alle de ting, der er sket på skolen. Se, det er Pinkie Pie, Rainbow Dash, Applejack, Fluttershy, og jeg vil vædde på, at pigen yderst til højre er Rarity. Er der en Rarity her? Interessant billede. Det er interessant, fordi de ser ud, som om de er venner. Ja, det ligner vores venner, men det troede jeg, vi allerede vidste. Nej, jeg mener, det ser ud, som om de er venner med hinanden. Men det lader ikke til, at de er venner nu. Ikke rigtigt, nej. Jeg har bare på fornemmelsen, at Sunset Shimmer har haft en finger med i spillet. Ja, det tror jeg gerne. Men hun vil have din krone, fordi hun planlægger at gøre noget, der er endnu værre. Hvis du er i stand til, må du koncentrere dig om at få nye venner her, og ikke bekymre dig om, hvorfor de her piger ikke er venner mere. Heller ikke, selvom de minder dig om dine venner i Ponyville. Du har ret, Spike. Jeg har en vigtig opgave. Godmorgen, elever, og god torsdag. Jeg vil lige minde jer om, at I skal hente jeres stemmesedler til prinsessevalget i dag. Husk nu, at jeres stemme kun tæller, hvis I har afgivet den, inden festen starter i morgen aften. Fluttershy sagde, at jeg blev nødt til at få alle eleverne over på min side, hvis jeg vil være prinsesse af efterårsballet. Så jeg har lavet en liste over samtaleemner. Har du lavet en liste? Det ligner da ikke dig. Værsgo, fortsæt endelig. Jeg begynder med at præsentere mig selv. Så væver jeg nogle af de ting, jeg har fundet ud af om deres verden ind i samtalen, og viser dem, at jeg passer ind her. Okay, Spike. Nu skal jeg gøre et godt førstehåndsindtryk på mine medstuderende. Verdens skæbne er i mine hænder. Hey, se. Hvorfor kigger de alle sammen sådan på mig? Wow. Hvad har du? Hvorfor gjorde du? Rarity? Helt perfekt. Ja, rigtig godt. Du er helt uigenkendelig. Hvorfor vil jeg ikke kunne? Vi må finde en forklædning til din hund. Og det er egentlig en skam. Han er virkelig bare sådan nuttet. Og ved du hvad? Jeg tror måske, jeg kunne få ham til at ligne en kanin. En kanin? Der er du jo, Twilight. Det var så den forklædning. Jeg har let efter dig over det hele. Det har jeg også. Det har jeg også. Hvor ser du godt ud. Jeg er faktisk temmelig god til sådan noget. Men det er du jo ligeglad med. Hvad? Hvorfor tror du, hun er ligeglad? Det kan være lige meget. Hvorfor leder I alle sammen efter mig? Hvad er det, der foregår? Hun har ikke set det endnu. Set hvad? Det er faktisk ikke så slemt. Twilight Sparkle vil være prinsesse af efterårsballet. Men hvad vil det sige om vores skole, hvis vi tildeler en som hende sådan en stor ære? Jeg har ombestemt mig. Det er ret slemt. Men alt det her skete i går. Inde på biblioteket. Har hele skolen set det her? Er det derfor, de kigger så mærkeligt på mig? Hvad skal jeg gøre? Der er ingen, der vil stemme på mig, efter de har set det her. Ikke, at det vil gøre nogen forskel. Men jeg vil stadigvæk stemme på dig. Det var altså rigtig sødt af dig at forsvare mig, da Sunset Shimmer var efter mig i går. Hvis du stadig vil stille op, så kan jeg måske hjælpe dig med noget. Hvis du vil have et godt råd, så skal du altså ikke tage imod hendes hjælp. Hun tager slet ikke noget seriøst. Hvorfor skal du altid være så ond ved mig? Du skal ikke spille uskyldig, Pinkie Pie. Du er ikke et hak bedre selv. Og hvad skal det så betyde, hva'? Jeg vil selvfølgelig også meget gerne hjælpe til. Så længe der altså er nogen, der værdsætter min hjælp. Du skulle nødt til dig. Kom lige og hør jer selv. Glem det og kom videre. Mener du ligesom du har glemt det, der skete med Rainbow Dash? Hun lovede, at softballholdet ville komme og støtte mit loppemarked. Jeg siger til alle, at de kommer, og så dukker der ikke en eneste op. Det ser ud, som om det var mig, der løg. Det er noget andet. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Det du har gjort, det er jo aldrig det samme. Stop!
Alicia. I har været venner engang. Skolens Tivoli. Kan I huske det? Ja, men så skete der noget. Og jeg tror, at det noget var Sunset Shimmer. Tja, det er en god teori, min søde. Men Sunset Shimmer havde ikke noget med det at gøre. Hun har ret. Det var ikke Sunset Shimmer, der ødelagde min stille aktion for dyreinternatet ved at tage fyrværkeri og butthorn med. Ha! Det skulle have været et seriøst arrangement, og Pinkie Pie ødelagde det. Hvad taler du om? Du sendte mig en sms, hvor der stod, at du ikke ville have en stille aktion. Du ville have en kæmpe fest. Jeg har ikke sendt den sms. Har du ikke? Du tror da ikke, det er hende, der har sendt mig de mails, tror du? Hver gang jeg tilbyder at hjælpe med at pynte op til et skolearrangement, får jeg en mail fra Pinkie Pie, hvor hun skriver, at hun har masser af frivillige. Og bagefter finder jeg ud af, at hun har gjort det hele selv. Det har jeg altså aldrig skrevet. Måske er hun årsagen til, at Rainbow Dash ikke kom til mit loppemarked. Har du aldrig spurgt Rainbow Dash, hvorfor hun ikke kom? Jeg må vist indrømme, at jeg helt holdt op med at tale med hende. Måske skulle du begynde igen. De taler faktisk sammen. Det er et godt tegn. Knus! Knus er altid godt. En eller anden. Og jeg tror, vi alle sammen kan gætte hvem. Sagde til Rainbow Dash, at mit loppemarked var blevet flyttet til en anden dag. Dash mødte op med hele softballholdet og troede, at jeg havde aflyst uden at sige det. Så du vil altså gerne afsætte Sunset Shimmer og blive prinsesse af efterårsballet, hva'? Jeg må sige, at det vil være rigtig fedt, hvis det lykkes. Selvfølgelig vil jeg hjælpe dig. Det eneste, du skal gøre, er at vinde over mig i en lille fodboldduel. Hvad? Vi spiller til 5. 1-0. Sikker på, at du vil komme stærkt igen til sidst. Nå, hvad er planen? Hvordan kan jeg hjælpe dig med at blive prinsesse af efterårsballet? Men jeg tabte. Selvfølgelig tabte du. Ja, fantastisk. Men jeg vil ikke hjælpe hvem som helst med at slå Sunset Shimmer. Prinsessen af efterårsballet bør være en, der har vilje og et godt hjerte. Og det har du bevist, at du har. Ja! Og kan jeg få ekstra havre på min? Havre? Glem det. Bare lav den helt som du plejer at lave den. Vi kan ikke blive ved med at rende ind i hinanden på den her måde. Du ved, hvordan det er. Jeg er altid sådan lidt rundt på gulvet, fordi jeg lige tabte min kop på gulvet. Jeg går lige derover nu. Det kan du godt glemme alt om. Du forsøger allerede at stjæle hendes krone. Kan vide, hvad Sunset Shimmer ville gøre, hvis du også ender med at stjæle hendes ekskæreste. Jeg prøver altså ikke at... Jeg ved ikke engang. Det var bare helt tilfældigt. Ekskæreste? Flash Sandwich slog op med hende for et par uger siden. Det er altså underligt, hun ikke har gjort noget forfærdeligt imod ham endnu. Måske venter hun bare på, at hun får muligheden for at gøre noget rigtig forfærdeligt. Okay, piger. Ballet er i morgen aften, og vi ved stadig ikke, hvordan vi skal bære os ad med at få Twilight valgt til prinsesse.
Lige nu kender de andre kun Twilight fra den video, som Sunset Shimmer lavede ud på nettet. Vi må vise dem en anden side af hende. Ja. Jeg har det! Jeg mener, jeg har måske en idé. Det kan godt være, at det her er lidt langt ude, men hvad nu, hvis vi alle sammen tog de her på som et tegn på sammenhold? De var meget populære, da vi gik på første årgang. En måde at vise den fælles ånd på. I ved, kom, Canterlot Wondercolds! Jeg har ikke solgt nogen i lang tid. Jeg mener, vi 5 er tydeligvis meget forskellige, men inderst inde er vi alle Canterlot Wondercolds. Sunset Shimmer splittede os. Twilight Sparkle forenede os igen, og det skal hele verden vide. Hvad synes I? Det betyder ikke spor. Hvis I vælger mig, så gør vi alting hånd i hånd. Vi holder sammen, og så finder vi den fælles hånd. Hop op og hop ned. Hey, tramp en gang, du skal med. Kom nu, vi er klar. Nu skal vi afsted. Hop op og hop ned. Hey, tramp en gang, du skal med. Canterlot Wondercolds, hun får kronen på. Hop op og hop ned. Hey, tramp en gang, du skal med. Kom nu, vi er klar. Nu skal vi afsted. Hop op og hop ned. Hey, tramp en gang, du skal med. Canterlot Wondercolds, hun får kronen på. Hop op og hop ned. Hey, tramp en gang, du skal med. Kom nu, vi er klar. Nu skal vi afsted. Af med det pjat! Der er en lille ting, I skal gøre for mig. Ser de ikke alle sammen fantastiske ud? Det var en rigtig god idé, Verity. Jeg ved ikke, hvad hun har at smile af. Det er Twilight, der bliver prinsesse af efterårsballet.
Inspektør Luna, der er sket noget forfærdeligt. Er det ikke bare forfærdeligt? Og efter at Pinkie Pie har arbejdet så hårdt for at gøre det helt perfekt, hvordan kunne Twilight Sparkle dog gøre sådan noget? Sig mig, hvorfor tror du, det er Twilight Sparkle, der står bag det her? Fordi jeg har beviser. Men jeg forstår det ikke. Det er tydeligvis dig, der er på billederne. Er det ikke? Jo, men... Det siger vel sig selv, at skolen på ingen måde kan tillade, at en, der gør sådan noget, kan stille op til vores prinsessevalg. Viceinspektør Luna, jeg fandt de her i papirkurven på biblioteket. Jeg synes, at du skulle se dem. Nogen har manipuleret med de her billeder, så det ser ud som om, at det er Twilight, der har ødelagt gymnastiksalen. Jeg er glad for, at du har gjort mig opmærksom på det her, Flash. Set i lyset af de nye beviser, må du selvfølgelig fortsætte din kampagne for at blive prinsesse af efterårsballet. Tusind tak. Du aner slet ikke, hvor meget det betyder for mig. Hvad skulle jeg have gjort? Lad være med at hjælpe dig. Så vil der ikke være meget Cancelled Wondercold over mig. Jeg er bange for, at skaderne på gymnastiksalen er så store, at vi bliver nødt til at udskyde ballet til i morgen aften. Nu må I have mig undskyldt. Jeg må fortælle min søster om den seneste udvikling i salen. Nå, jeg tænkte, hvis du ikke har en anden aftale, skal vi så følges til efterårsballet i morgen? Det vil jeg. I morgen aften? Nej. Det kan jeg ikke. Hurtigt, så får jeg det. Så er det for sent. Et nej havde været rigeligt. Er du okay derinde? Ja. Men jeg er ikke okay. Jeg er slet ikke okay. Hvis jeg ikke får min krone i aften, 30 fuldmåner, før jeg kan komme hjem til Equestria. Hvad skal vi gøre? Vi siger sandheden. Fortæl dem, hvad der vil ske, hvis vi ikke får kronen i aften. De skal nok hjælpe os. Men hvad nu, hvis de ikke vil? Hvad sker der, når de finder ud af, hvor anderledes jeg er? Twilight, de her piger støtter dig, fordi de kan se, at du har et godt hjerte. Det vil ikke ændre noget for dem, når de finder ud af, at du er en ponyprinsesse fra Equestria. Jeg er glad for, at du tog med mig herhen, Spike. Det er jeg også. Medmindre vi bliver fanget her i 30 fuldmåner. Er du okay? Efterårsballet bliver ikke afholdt i aften. Hvad? De bliver nødt til at udskyde det, fordi Sunset Shimmer fik Snips og Snails til at ødelægge Pinkie Pies udsmykning. Hvad? Men efterårsballet skal afholdes i aften. Hvad? Forstår I? Du kommer fra en anden verden, hvor du er ponyprinsesse, og kronen har i virkeligheden magiske kræfter, som I bruger til at vække de andre elementers magiske kræfter, og uden kronen virker de ikke mere, og I skal bruge dem til at beskytte jeres magiske verdener. Hvis du ikke får kronen i aften, vil du være fanget i den her verden i meget, meget lang tid. Ja, jeg er ret sikker på, at det ikke er derfor. Niks, det var faktisk ret præcist. Kan den tale? Det kan du tro. Og der, hvor jeg kommer fra, er jeg ikke engang en hund. Jeg er en farlig, ildspydende drage. Hvor er det bare fantastisk. Sig mig, hvad tænker du på lige nu? Jeg kunne da godt tænke mig at blive kløet lidt bag øret. Måske senere. Hvordan vidste du det? Det gjorde jeg bare. Vent nu lige lidt. Har jeg forstået det rigtigt? Er du en pony? Er du prinsesse? Kommer du fra en anden verden? Det er fantastisk! Se, hvad sagde jeg? Jeg kan simpelthen ikke tro, at de har gjort det her. Hvis bare jeg havde sådan en form for festkanon, der kunne pynte det hele op rigtig hurtigt. Jeg ved godt, det virker helt umuligt, men hvad nu, hvis vi alle sammen hjælpes ad? Se, det er lige præcis den positive indstilling, jeg leder efter i en efterårsprinsesse. Så gør vi det, venner. Ja, det gør. Sådan, jippedipper! Yeah! Vi må have fat i kost og spande.
Vi kan nå det, hvis vi hjælper hinanden. Ja, vi må alle give en hånd. Så kom nu i fællesskoleånd. Når vi er klar med kost og spand, det står vi sammen alle mand. Syng en sang og hjælp en ven, så bliver det hele godt igen. En fællessang kan løfte hele flokken, så tag fat og stop en vuggen og brokken. Nu må vi vise, hvad vi kan. Så syng en sang og tag det som en mand. Vi tager fat med kost og spande. Vi kan nå det, vi hjælper jo hinanden. Vi tager fat med kost og spande. For vi hjælper nemlig hinanden. Kom i gang med kost og spand. Nu står vi sammen alle mand. Syng en sang og hjælp en ven, så bliver det hele godt igen. Kom i gang med kost og spand. Nu står vi sammen alle mand. Syng en sang og hjælp en ven, så bliver det hele godt. Det ser så godt ud! Hør her alle sammen. Vi afholder efterårsballet i aften. Så I må hellere se at komme hjem og gøre jer klar. Og husk nu at aflevere jeres stemmesedler til prinsessevalget, inden I går. Jeg har stemt på dig, Twilight. Det har jeg også. Det har jeg også. Det har jeg også. Eller måske kan bare ses lidt senere. Det var heldigt for jer, at hun klarede det. Næste gang jeg beder jer om at lave rav i den, kan I så ikke prøve at beherske jer lidt? Det er lige så vigtigt for mig, at ballet bliver afholdt i aften, som for hende. Jeg kan stadig ikke fatte, at vi virkelig gjorde det. Det kan jeg. Vi er fantastiske. Ikke så meget snak, piger. Vi skal gøre os klar, og vi skal se fantastiske ud. Det sker nu og her. Vi prøver kjoler, og vi pynter os lidt mere. Det sker nu og her. Venskabet holdt i aften, det sner. For om lidt går det løs, og vi skal have det så fedt. Vi er gode hænder her blandt nu der gode venner. Vi er parat, vi glæder os, ja det er da klar. For det sker nu, og ballet er her nu. 6 venner i Twilight. Jeg ved godt, du sagde nej til at følges med mig til ballet, men vil du måske bare danse en enkelt dans med mig? Jeg sagde ikke nej. Jeg mener, det gjorde jeg. Men jeg sagde ikke nej til dig. Det, jeg prøver at sige, er... Ja, jeg vil gerne danse med dig. Er der nogen
Først vil jeg gerne sige, at salen ser fantastisk ud i aften. I har alle gjort et kæmpe stykke arbejde for at gøre alting klar efter det, der skete tidligere på dagen. Og nu, uden flere digitarer, vil jeg gerne afsløre vinderen af dette års prinsessevalg. Prinsessen til dette års efterårsvalg er... Twilight Sparkle! Tillykke med det, Twilight. Spike! De har taget Spike! I må ikke gøre ham noget. Det kunne jeg da ikke drømme om. Jeg er jo ikke et monster, Twilight. Slip ham fri. Du hører ikke til her. Giv mig kronen, og så kan du tage tilbage til Equestria i aften. Beholder du den, kommer du aldrig hjem igen. Tiden går, Twilight. Vi har ikke hele natten. Porten lukker om mindre end en time. Nå, hvad siger du så? Nej. Hvad? Equestria, dine venner? Du ser dem aldrig igen. Forstår du ikke, hvad det er, jeg er ved at gøre ved porten? Jo, men jeg har også set, hvad du har gjort her uden brug af magi. Equestria skal nok klare sig uden min del af harmoniens elementer. Jeg er ikke sikker på, at den her verden gør, hvis du får fat i kronen. Så gør det bare. Ødelæg porten. Du får aldrig min krone. Fint. Du vinder. Du er fantastisk! Tænk engang, at du vil gøre det for os. Så forstår jeg bedre, at du er en rigtig levende prinsesse. Ja, hun er bare noget helt særligt. Fang ham, fjolser! Spike! Spike! Fluttershy! Den snupper jeg. Endelig. Mere magt, end jeg nogensinde har drømt om. Jeg har måttet gøre så mange krumspring i aften, bare for at få fat i den krone. Og den burde have været min lige fra starten. Men skal vi nu ikke lade alt det ligge, hva'? Jeg er jeres prinsesse nu.
Og I skal nok gøre, hvad jeg siger. Driv dem sammen og før dem hen til porten. Hoppede du på den? Jeg mente ikke, da jeg sagde, at jeg ville ødelægge porten. Jeg vil ikke herske over denne ynkelige lille skole. Jeg vil have Equestria. Og med min helt egen lille teenage her i ryggen, skal det nok lykkes for mig. Nej, aldrig i livet! Helt ærligt, hvordan er det lige, du vil bære dig ad med at stoppe mig? Jeg har magien, og du har ingenting. Hun har os. Jamen dog, hele slænget har jo virkelig fundet sammen igen. Og flyt jer så. Twilight har allerede forsøgt at forpurre mine planer lidt for mange gange. Nu skal hun stoppes. Hvad? Magien i mit element har forenet sig med dem, der var med til at skabe den. Ærlighed. Venlighed. Latter. Gavmildhed. Troskab. Magi. Sammen med kronen frembringer dine kræfter stærkere end alt andet. Men det er en kraft, som du ikke er i stand til at styre. Det er muligt, at kronen sidder på dit hoved, Sunset Shimmer. Men du kan ikke udnytte den, for du mangler nemlig den stærkeste magi af dem alle. Venskabets magi. Hvad er det, der sker? Både her og i Equestria er venskab det eneste, der kan forene os alle sammen. Du vil aldrig herske over Equestria. Enhver magt, du har haft i denne verden, er forsvundet. I aften har du vist alle, hvem du virkelig er. De har set dit sande jeg. Det må I undskylde. Jeg er virkelig ked af det. Jeg vidste ikke, hvad venskab kunne gøre. Venskabets magi findes ikke kun i Equestria. Den er overalt. Du kan opsøge den. Eller du kan forblive ensom. Det er dit valg. Men jeg har jo ikke lavet andet end at skabe splid, så længe jeg har været her. Jeg ved ikke noget som helst om venskab. Jeg tror, at de kan lære dig det. Det er mine piger. Juhu! Kan den hund tale? Wow, mærkeligt. Mener du det? Er en talende hund det mærkeligste ved alt det her? Ja, jeg synes i hvert fald, at du er henrivende. Ja. Jeg tror, at den her tilhører dig.
En rigtig prinsesse regerer ikke sit folk ved at tvinge dem til at adlyde hende, men ved at inspirere dem til at stå sammen med hende. Vi har alle set, at du magter at gøre præcis det. Jeg håber, at du også kan se det, prinsesse Twilight. Det kan jeg. Vil det være et totalt dårligt tidspunkt at bede om den dans nu? Det sker nu og her. Ja, vi har gjort det, som vi fester og ler. Så kom nu, vi vil slå os løs og danse natten lang. For i dag er vi alle sammen gode venner. Vi har god musik, så glem spansk og matematik. Slå dig løs og vis os, hvad du kan med rytmik. 6 venner i tyk. Selvfølgelig gør vi det. Men jeg forventer dog en undskyldning for alt det rav, hun har lavet i den. Jeg har på fornemmelsen, at hun kommer til at give en hel del undskyldninger. Vi skal afsted nu. Jeg ved godt, vi ikke har været venner så længe. Men jeg kommer virkelig til at savne jer. Den krone klæder dig virkelig, prinsesse Twilight. Ved du hvad, Spike? Jeg begynder faktisk at have det lidt bedre med at have den på. Og hvad med vingerne? Jeg har gået rundt på 2 ben og samlet ting op med de her vinger. Hvor er det skønt, at jeg kun har vinger og bekymrer mig om derhjemme. Twilight? Du er tilbage! Du fik din krone! Jeg vidste bare, du kunne gøre det! Vi har været så bekymrede. Sunset Shimmer, er hun okay? Jeg er sikker på, at hun nok skal klare sig. Jeg efterlod hende i rigtig gode hænder. Hvad er hænder? Hvad har de på? Hvor boede du? Var det sjovt? Hvad spiste du? Er du lige så fantastisk som mig? Jeg vil gerne fortælle jer det hele. Det vil jeg virkelig. Men jeg er bare så udmattet efter al den dansen. Har du danset? Vi kan ikke blive ved med at rende ind i hinanden på den her måde. Hvem var det? Han er en af vores nye slotsvagter. Flash Sentry, tror jeg. Hvorfor? Kender du ham da? Ikke rigtigt. Der er vist en, der er brændt varm på ham, den nye. Nej, jeg er ikke. Jo, hun er. Det er lige det, hun er. Hold op med det pjat. Jeg kender ham jo slet ikke. Men han... Minder dig bare helt vildt om en dreng, der midt i den anden verden, som spillede guitar og var med i et band, der hjalp med at bevise, at det ikke var dig, der havde ødelagt udsmykningen til et stort bal, så du stadig kunne være med i prinsessevalget, og så spurgte han, om du ville danse til ballet. Ikke? Hvor vidste du det fra? Det gjorde jeg bare.